Hvis man selvfølgelig træner meget. Vi starter med at give kortene en god blanding. Når det er gjort, så kan vi give dem endnu en, og vi kan også lige give dem en hurtig sådan en her, fordi ellers så tænker I sikkert, hvor blev den der almindelige klassiker af? Nu kigger jeg lige en tur på kortene. Der er styr på det. Vi kan nu finde, hvis vi i hvert fald kan huske at tage af de rigtige steder, skulle vi gerne kunne finde ruder, vi skulle gerne kunne finde klør, og vi skulle gerne kunne finde hjerter var den næste. Ja, fedt. Spar, altså den vi mangler, den tror jeg vi kan finde, hvis vi laver den her og kommer derfra og derover, så skulle vi gerne have. Ja, spar. Det var så godt nok spar 10, men det er fordi du sidder og tænker, han lavede en fejl. Ej, jeg vil bare gerne lige finde en Royal Straight Flush til dig også nu, hvor vi var i gang, fordi det tænker jeg, det vil du sikkert sætte pris på. Måske endda man kunne få et fucking like for det lort.